Løvinden og den sorte diamant er skrevet og indtalt af forfatter Lea Baxman. Løvinden og den sorte diamant. Der var engang en løvinde, som hed Luna. Luna var dronning af savannen, og hun var elsket af alle dyrene. Hun var klog, modig, retfærdig og sørgede for, at der var fred og orden i hendes rige. En dag fik Luna et brev fra sin gamle ven, professor Papegøje. Professor Papegøje var en berømt opfinder og forsker, der boede i junglen. Han havde gjort en utrolig opdagelse. Han ville dele den med Luna. Han havde fundet den sorte diamant. En mystisk og magisk sten, som kunne give ubegrænset energi og kraft. Han havde også fundet en hemmelig formel, der havde været gemt i tusindvis af år. Med den kunne han bruge den sorte diamants energi til at løse alle problemer i verden. Professor Papegøje bad Luna om at komme til hans laboratorie i junglen så hurtigt som muligt. Han havde fortalt, at han havde brug for hendes hjælp til at beskytte den sorte diamant og den hemmelige formel fra de onde kræfter, som vi bruger den til at gøre ondt. Professor Papegøje fortalte, at han kun kunne stole på Luna, fordi hun var den klogeste og mest modige løvinde, han kendte. Luna var meget bekymret over professor Papegøjes brev, og hun besluttede sig for at tage afsted til junglen med det samme. Hun sagde farvel til sine venner på savannen og begav sig ud på den lange og farlige rejse. På vejen til junglen mødte Luna mange udfordringer og farer. Hun måtte krydse floder med krokodiller, kløfter med slanger, bjerge med sne og is, samt gå gennem ørkener med masser af sandstorme. Men Luna var ikke bange for noget. Hun brugte sin snilde og sin styrke til at overvinde alle forhindringer. Undervejs fik hun hjælp af nogle venlige dyr, som hun mødte på sin rejse. Hun mødte den store kong elefant, som hjalp hende med at krydse floden. Visdommens ørn, der hjalp hende med at krydse den dybe kløft. Den vedholdende bjørn, der hjalp hende med at bestige et bjerg. Og den venlige kamel, som hjalp hende med at krydse ørkenen. Efter mange dage og nætter nåede Luna endelig frem til junglen. Hun fandt professor Papegøjes laboratorium, som var godt skjult inde i et stort træ. Hun bankede på døren. Den gamle, tunge dør åbnede sig langsomt, og professor Papegøje kom til syne. Han var en gammel og klog papegøje med store briller og en hvid kittel. Han blev meget... Sample complete. Ready to continue?